I forhold til de her tematikker om kærlighed i sangen Stolt, så handler det meget om, at Annika synger i omkvædet, at hun er stolt af den, hun er blevet, og hun er stolt af sin partner, eventuelle partner. Det kan også være en veninde. Hovedsageligt så er det jo ikke den her romantiske kærlighed konkret, men mere kærligheden for, hvem du bliver i forhold til, hvilke mennesker du vælger omkring dig. Og altså den måde, du bliver stolt af dig selv på, og stolt af andre i forhold til de relationer, du har til andre, og hvad andre giver dig i forhold til, hvad du giver dem. Yeah. Ja, altså jeg er også meget enig i sådan den her tematik om kærlighed, men jeg vil altså også fremhæve identitet som et tema, fordi at både Lemine og Annika, de reflekterer jo ligesom over, hvem de er, og hvordan de udvikler sig i den her relation i teksten. Og Lemine, han siger for eksempel det her med, at personen gør ham til den bedste version af ham selv. Så det igen beviser det her med, hvordan en relation kan påvirke ens identitet. Så kærligheden bliver ligesom en måde at forme sin egen identitet på, hvilket jeg synes er vigtigt. Det er virkelig, virkelig rigtigt. Der er også det her med fællesskabet i form af, at den er meget rytmisk, så den når ud til mange, og man kan ligesom være relaterbar. Fordi jeg tror, alle har haft en relation, man bliver smittet positivt af, og man har jo også en idé om, at man selv gerne vil være en person, som smitter positivt af på andre. Og det kan jo også godt danne sådan et fællesskab i temaet, som mange kan genkende til, altså den her kærlighed til andre mennesker, til sig selv. Ja, helt klart. Det er jeg egentlig også meget enig i. Men det er også interessant, hvordan sådan sangen, den ligesom, nu siger jo det her med fællesskab, hvordan den sang ligesom viser balancen mellem det individuelle og det fælles, fordi at de viser jo ligesom det her med, at de er stolte af hinanden, altså forhold til hvem end det nu er, men på samme tid så handler det også om at skabe noget sammen, og det her med at have den her støtte og glæde ved hinanden, og se positivt på den kærlighed, der er, og det gør også sangen sådan mere universel, fordi man kan relatere til både at føle stolthed over en selv, men også over dem, man holder af. Ja, og igen det der med at gøre den forståelig og relaterbar, det har også noget med sproget at gøre. Det er meget direkte, det er hverdagsagtigt, det er følelsesnært, og det gør også, at temaerne, ja, som vi har nævnt, kærlighed og fællesskab, de føles langt mere sådan dybdegående, altså fordi man forstår det langt mere. Ja, det er rigtigt, og sangen den viser også, at kærlighed det ikke kun kan være sådan romantik, men det er jo også personlig udvikling og den her samhørighed, man har med andre mennesker. Ja, også det der med stolthed over sin egen personlige udvikling. Ja, lige præcis. Så det er en meget positiv vinkel, temaerne ligesom har på sangen. Og fællesskab i at stå sammen og være fælles om at blive bedre med hinanden. Ja.